Hej alle sammen og velkommen til en giveaway her på Quizster. Vi er kommet meget i julestemning og kunne derfor godt tænke os at give nogle gaver ud til jer. Det man kan vinde, det er simpelthen 2 billetter til dig og din kammerat til CPH Netparty. Du skal sætte dit gamergear med, og det løber af stablen fra den 18. til den 20. december. Du skal altså være sikker på, at du kan de her datoer for at tilmelde dig. Så spørg hellere dine forældre, inden du begynder at melde dig til den her konkurrence. Det du skal gøre for at vinde de her 2 billetter, en til dig og en til din kammerat, det er at like den her video, at være subscriber på Quizster og at dele den på Facebook. Når du har gjort de her 3 ting og skrevet done nede i kommentarfeltet, så er du med i lodtrækning om at vinde 2 billetter til CPH Netparty. Billetterne her er sponsoreret af PlayStation Danmark, og det er også et af de eneste PlayStation LAN parties. Man er selvfølgelig også velkommen til at tage computer med, og det er der også mange, der gør. Jeg skal personligt selv derind, måske kommer Lasse også, det kan jeg ikke rigtig finde ud af med ham endnu. Men i hvert fald, hvis I møder os derinde, så selvfølgelig så kom hen og sige hej, så kan vi lige få en lille hyggesnak. Pixel TV kommer selvfølgelig også derind, og jeg skal måske være med i en Call of Duty turnering, så det kan I hvert fald lige tjekke op på, så kan det være, at vi kan mødes der. Jeg håber på at se jer derinde, og ellers så må I have en rigtig, rigtig glædelig jul. Vi ses!